Det handler om livskvalitet. Engagerede og veluddannede medarbejdere er med til at sikre værdighed og ordentlighed. Der er mange forhold, der betyder noget, når den enkelte ser på livskvalitet. Det kan være arbejde, bolig, familie, fritidsinteresser og samvær. Eller noget helt femte. Hvor den offentlige servicesektor er medspiller i den enkeltes liv, skal det også være bidrag til kvaliteten, uanset hvor i livet man befinder sig. Derfor betyder det meget for Socialdemokraterne med gode medarbejdere, som både har de varme hænder og den anerkendende tilgang i deres arbejde med andre mennesker. Der er klar sammenhæng mellem oplevelsen af den hjælp, man får, og de mennesker, man får den af. Vi vil tiltrække uddannede og engagerede medarbejdere, som anerkendes for deres arbejde. Og vi vil sikre ressourcer til både børne-, ældre- og handicapområdet, og værdsætte en synlig og kvalificeret ledelse. Arbejdsglæden er for mange under pres i disse år, både på offentlige og private arbejdspladser. Der er måske for meget fart på i det daglige, og der er usikkerhed i forhold til fremtiden. Socialdemokraterne vil satse kraftigt på at styrke både det fysiske og psykiske arbejdsmiljø, og dermed også nedbringe de arbejdsrelaterede sygemeldinger. Vi vil sikre god ledelse, medindflydelse og medansvar hos medarbejderne og fokusere på efteruddannelse uanset jobfunktion. Det er og har altid været central socialdemokratisk politik at arbejde for et rummeligt og solidarisk arbejdsmarked med både skånejobs, flexjobs og jobrotation. Det er særlig vigtigt i nedgangstider, at vi skaber og fastholder ligestilling og ligeværdighed på de lokale arbejdspladser.